Hej, mit navn er Peter Rose. I dag jeg vil præsentere, hvordan man laver produkter i COVID Point of Sale system. Vi starter med at gå ind i administrations. Man skal selvfølgelig logge ind i sin virksomheds system, så når man kommer ind i administratoren, skal man logge sig på, hvor man kan komme ind til produktadministration. Her på venstre side, jeg har produkterne. Den klikker jeg på. Under produkter, man kan sige, det er uddelt ud i 3 step. Step 1 er produktgruppe, og hernede, længere ned, er der produkter, og under produkterne, så er det tilbehør. Vi starter med produktgrupper. Her klikker vi på ny produktgruppe. Et produktgruppe har et nummer. Man kan have fra sin menukort, eller fra sit produktnummer, eller man kan vælge den nummer, man vil. Vi starter med 300 for eksempel. Navn på gruppen vælger vi i dag sodavand. Og så, hvis man skal lægge billedet til online-shoppen og webshoppen til det her gruppe sodavand, så klikker vi på mappen. Så jeg har i forvejen en masse billeder, som jeg har hentet fra computeren. Ellers her klikker vi på smide filerne i felten. Finder vi den billede i Coca-Cola, som jeg allerede hentet. Og når filen er uploadet i systemet, så finder vi colon, image, og vi godkender billedet. Når vi har gjort det med billedet upload, så går vi til moduler. Moduler er meget vigtigt, at man tager hensyn til. Det skal altid være flueben i kassevogn og online shops. Man skal fortælle systemet, den her produktgruppe, hvor den skal peges hen. Om det skal til kassevognen, eller det skal til online shop, eller det skal begge steder. Når vi har sat flueben i, så klikker vi OK. Så har vi faktisk oprettet en produktgruppe, den hedder sodavand. Nu skal vi oprette en produkt under den gruppe, som vi har lige lavet, hedder sodavand. Vi går op på toppen, og på højre side, den hedder knappen ny produkt, og I kan se, det er det samme som produktgrupper. Vi starter med varenummer, eller produktnummer. Vi kalder den nummer 400, for eksempel. Og her stregkode i tilfælde, hvis man har en tøjbutik eller et almindelig butik, man bruger stregkoder og scanning, så skal man teste sin stregkode her. Ellers, det nederste felt, det er for print, køkkenprint på restauranter. Man skal skrive klassifikationsnavn på samme navn, som hedder gruppen sodavand. Og det er fordi, man adskiller alle produkterne i køkkenprinterne, som de vil separat og sorteres under grupper. Hver sin gruppe for sine egne produkter. Under navn skriver vi produktnavn, så kalder vi det cola. Og under kort beskrivelse, det er for webshoppen og online shops. Alt hvad man skriver her vil fremhæves i online shoppen. Og en lang beskrivelse, før man skriver i felten, man skal trykke på source, og så begynder man at skrive sin tekst, og så klikker man på respons, bare det gemmer den i systemet. Når vi er færdige med beskrivelse af tekst, så går vi længere ned igen, hvis vi skal uploade nogle billeder til det produkt i vores online shop. Så klikker vi på mappen, og vi har allerede fået Coca-Cola ind i systemet, så skal vi bare vælge den til det her produkt. Nu har vi uploadet billedet til vores produkt, Coca-Cola. Nu skal vi lave priser. Under varianter, en produkt kan have en pris, eller hvis den har flere varianter i samme produkt, for eksempel. Hvis den første er en lille
cola, og så X. Det er for en kupon og recepten. Den udskriver den en gange cola til 30 kroner. Og hvis vi går det nederste feltet, og så skriver vi mellem, det var den næste variant, og så X, så ser vi, den koster 40 kroner, og så klikker vi på plus, så bliver det en ny felt, vi kan blive ved og skrive så mange varianter vi vil til en produkt, og så skriver vi bare stor til den næste variant, og så trykker på X, kalder vi prisen 50 kroner for eksempel. Det var det med priserne. Nu skal vi under grupper fortælle, at det her produkt, Coca-Cola vi har lavet, det skal fremhæves under gruppen sodavand. Eller eventuelt, hvis den skal også komme i andre grupper, som vi har lavet i forvejen, i kold drik. Det kan også sættes flueben i. Så man kan bestemme selv den produkt, man arbejder, hvor man peger den hen til hvilken produktgruppe, den skal vises frem. Tilbehør kommer vi tilbage efter vi har lavet tilbehør administration, men moduler er vigtigt som produktgrupper. Man skal sætte flug i og fortælle systemet, at det her produkt skal vises under kasseapparat eller online shops eller begge dele. Så faktisk efter de 4 steps vi har gennemgået dem sammen, så har vi faktisk lavet en produkt med forskellige varianter. Og sidste step er tilbehør. Vi klikker på tilbehør, og så igen op på toppen nye produkttilbehør. Så giver vi den et nummer. Vi kalder dem 400 2-fold-knappen. Skriver vi tilbehør til det cola, for eksempel vi skriver lime. Og hvis tilbehørene har en pris, så skriver man prisen her 5 kroner. Hvis ellers er den gratis uden penge, så skriver man bare ikke nogen, så er det bare 0 kroner. Men i den tilfælde skriver vi bare en pris, så kan vi bagefter se den kasseapparat. Når vi har gjort den, så skal vi finde den produkten tilbehør som lime vi har lavet her, at den skal peges under det her produkt, den hedder Coca-Cola. Eller eventuelt, hvis den lime skal komme under andre produkter som tilbehør, så kan man også faktisk sætte flug i, der hvor man vil have den, at den skal vises frem i kasseapparaten eller online shoppen. Og så klikker vi over på. Så har vi faktisk lavet en produktgruppe, en produkt og så en produkttilbehør. For at vi kan se, hvor det ser ud i kasseapparatet og online shop, vi skal logge ud, dashboard, så kan vi komme ind i kassesystemet. Hver gang man laver en produkt eller ændrer i produktkatalogen, man skal logge ud i systemet på sin computer eller på sin tablet, og den kan lave et refresh på skærmen og opdatere den af de priser man har lavet. Og så tryk ud i caching line, og den husker de nye produkter, der kommer frem på browseren. Tester vi passworten. Så kan vi begynde at komme ind i systemet, starte med kasseapparaten. Og når vi er i kasseapparaten på direkte salg, heroppe på toppen, som I kan se, jeg har en hel masse grupper, jeg har arbejdet i forvejen, og en masse varer herinde under. Hvis vi går helt i bunden, så kan vi se den sodavandgruppen nummer 300, vi har lavet sammen. Og her er Coca-Cola nummer 400. Og så hvis jeg klikker på den, så kommer de varianter, som vi har lavet. Og nu vælger jeg en lille cola, for at vise jer, hvor tilbehøren kommer frem, og trykker på hvid knappen, tilbehørknappen, så vil vises frem den tilbehørprodukt, som vi har lavet, den line. Nu skal vi se det samme produkt i vores online shops. Nu har jeg allerede åbnet siden vores online shops, og så klikker vi ind på start, og op på toppen på menufelten. Vi kan se allerede her i bunden, gruppen af sodavand er kommet her, med det billede vi har uploadet. Og hvis jeg klikker på den, så kan du se den tekst, som vi skriver i felten, i beskrivelsefelten, og så her en lille
som jeg havde skrevet, ville fremvises under produkterne i online-shoppen. Og hvis jeg vælger det her lille cola, så kan vi se tilbehøren på online-shops. Vil dukker lejen frem, så kan man lægge den ind til sin kode for at bestille den, eller købe produkten gennem QV online-shoppen. Det var for den her gang for produktadministration. Så ses vi til næste trin, hvor det drejer sig om andre moduler i QV Point of Sales. Tak.